Så begynder vi. Stille den og spille videre. Mere end øjnene, viser også med munden. Kom så. Jeg skal fandme brække mig. Og Morten har sagt det nu. Vent om. Hvis du kommer i nærheden af mig med det snus der, så får jeg dig fandme ihjel. Værsgo, bræk. Værsgo. Kig op. Hurtigt. Kom. Og så over mod Per. Kig. Ja. Jeg er ikke færdig med dig endnu. Nu. Værsgo. Sådan. Sådan. Nej, det er den anden vej, de står på den her. Sådan der. Du optager, ikke også? Ja, vi er i gang. Kom. Gang. Se sur ud. Se sur ud. Ikke kig på kameraet. Ja, perfekt. Ja, det er godt. Flere. Hold da. Det bliver så. Perfekt. Luk øjnene. Værsgo. Jeg kan overhovedet ikke se det. Nej, det er da ikke. Så nu er han død. Han død. Jeg tror ikke en halv